Når vi taler creme de la creme og luksus inden for autocamper, jo, så har I et rigtig godt bud for autocamp. Jamen det må vi sige, altså vi er rigtig glade for, at vi har taget Øjemobil op på lageret igen. Det har holdt en pause i nogle år, fordi vi synes, at dels var salget ikke særlig stort i Danmark på nye vogne, og Øjer har også bevæget sig. Øjer har styrket deres position som det ypperligste i Tyskland, og det er jo en rigtig solid fabrik, altså hvor alt bliver lavet af dem selv. Der er ikke noget, der bliver produceret under leverandør. Øjemobil er gennemgribende solidt produkt, det vil sige, at man går meget op i komfort. Komfort, det skabes af den måde, tingene er bygget op på. Og Øjer laver kun dobbeltbund. Det vil sige, at har du to bunde, så har du et ekstra lag til at dæmpe den støj, der kommer fra vejen af. Altså rullestøjen, som man kalder den. Den reststøj, der så kommer ind, den dæmpede reststøj, den bliver så nedtonet yderligere på grund af, at Øjemobil i deres loft har en underbeklædning, der er meget blød og soft. Altså det vil sige, at den opsuger den resonans, der kommer. Så derfor, det er også komfort, når man kører. Der er ikke ret meget støj. Nu skal vi tale lidt om den her specifikke model, vi sidder inde i. Hvad kan du fortælle mig om den? Jamen, den her er jo en Øjers hele integrerede serie, der hedder Integra. Integra Line. Og det, man har forsøgt på, det er, dels selvom man har en dobbeltbund, som er rigtig vinterduelig, så har man prøvet at lave en lav vogn. Det vil sige, at luftmodstanden er meget lav. Det er en 7 meter vogn, det vil sige, det er en 7 meter vogn med enkeltsenge. Og enkeltsenge har jo mere at fylde i længden, så det vil sige, at for at lave en enkeltsvogn med 7 meter, jamen så giver det så lidt mindre plads. Men stadigvæk har vi jo en dejlig elsædegruppe her, som giver god komfort. Vi har et dejligt stort badeværelse, og når jeg siger et badeværelse, så er det et badeværelse. Forstå ved, at den kan du bade i. En ting er, at du ser ud til, at du kan bade i en autocamper. Men er virkeligheden så, at den også kan holde til det? Det kan den her. Men der er jo ikke kun de to enkeltsenge sovepladser. Der er jo faktisk lidt ekstra. Ja. Den her er jo så også, vi er med, den er helt integreret. Så har den også en dobbeltseng her, som kører ned. Du skal ganske vist lige ryglænene ned. Men så kommer sengen helt herned, så adgangsforholdene er rigtig lette. Det, man kan sige om førhuset her, er også, at i og med, det er en vintervogn med opvarmet dobbeltgulv, så kan du i Øjemobil også købe rigtige termovinduer i sidevinduerne. Det vil sige, at det kuldegennemslag, du normalt har du ikke, når du har termoruder. Nu har vi jo talt om soveafdelingen og badeværelset. Hvad med køkkenet? For det er jo også et vigtigt element. Køkkenet er jo ikke så stort. Og det er nok det billede, vi ser generelt inden for autocamper, at de store lande, Tyskland, Frankrig, dem der virkelig køber, hvor et stort købepublikum er, de går noget mere ud at spise, end vi gør i Danmark. Og det vil sige, at der er ikke så meget fokus på køkkenet. Der er mere fokus på sovepladser, komfort og badeværelser. Nu talte vi jo lidt om konstruktionen med dobbeltbund og det bløde tag, men hvad med selve konstruktionen af autocamperen? Hvordan er den? Øjemobil har for mange år siden erkendt, at en autocamper, den skal ikke bygges op af træ. Så Øjemobil gjorde for 10 år siden en revolution, at de lavede alt i, for det første, glasfiber. Men alle hjørner, alle samlinger, hvor sider og vægge mødes, de er tokumt limet i nogle aluprofiler, som gør, at du også, konstruktionen gør, at du ingen kuldebruger har. Så derfor er Øjemobil en unik vintervogn også. Nu indbyder den her autocamper jo til for eksempel nogle rigtig gode lange ture på flere måneder, kunne man jo sagtens køre afsted i den her. Det kræver jo også en del opbevaringsplads. Ja, det gør det. Udover at vi selvfølgelig har dobbeltbunden, og der er en stueplads i dobbeltbunden, så har Øjemobil altid, i hvert fald lidt afhængig af hvad modelvalg, men i sådan som den her med enkeltsenge og høje enkeltsenge, der har vi en kæmpe garage, hvor der bare er plads til alt. Og lavet i glasfiber, indbindet beklædning, sådan ledes, at den tåler at blive brugt. Ikke kun til pynt. Nu er LED jo kommet ind på markedet i stor stil, især for autocamper, hvor at man gerne sparer lidt på strømmen. Ja. Og man kan jo sige, at den er udnyttet godt her. Ja, det må vi sige, det er jo en kæmpe gevinst for vores branche. Det er, at hvor man sad i mørkekammer næsten i gamle dage for at spare strøm, ikke? Nu kan man bare frose. Og der har Øjemobil jo virkelig gjort en masse for at få en masse lys ind, underbelysning rundt omkring fra, som jo giver os rigtig meget hygge. Så det er en kæmpe gevinst for branchen, det må vi erkende.
Hvis jeg nu skulle have lyst til at købe mig sådan en, hvor kan jeg så se den hen? Den kan du se hos os i Låsby, hos Autocamp, hvor vi har en stor udstilling, hvor vi har dem selvfølgelig stående, de forskellige modeller og indretninger.